Hi zusammen, welcome to this video. Sagte her, det er sgu den 13. december. Hvor fedt er det ikke lige? Der er 7 dage til jul, mener jeg. Nej, ikke 7 dage. Altså, det er for juleferie. Det er den 21. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... Nej, 8 dage til juleferie. Og der er også weekender, så hvis man tager fra, så er der sådan set kun 6 skoledage til dag. Tilbage. Så det er bare mega, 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 mega fedt, mand. Men vi skal have et afsnit. Men først skal jeg lige sige, at sidste afsnit, der blev min intro slettet, eller min start lige slettet, hvor jeg sagde noget til jer. Men jeg ved ikke, om det var den video. Men i hvert fald, så hvad var det, jeg var ved at sige? What? Nå jo, jeg har jo sagt, at min computer ikke virker længere. Så ja, det var, og jeg er nødt til at spille på den, jeg spiller på nu. Men, mega gode nyheder. Jeg har, min mor har sagt, at de har fundet ud af, hvordan den kommer til at virke. Vi skal bare lige have gennem nogle filer. Fordi jeg har ligesom en mega stor serie på. Jeg har lavet en helt ny serie derinde til efter jul. Hvor der er sådan 6 afsnit eller sådan noget. Men det tager mega lang tid at filme og redigere. Og de har brugt sådan 6 timer, eller en time per stykke for at filme. Og ja, det tager mega lang tid for at filme, så det var mega noget, hvis det blev slettet. Godmorgen. Godmorgen, du. Du skal bare tage den der by Halmerbyen. Hvad? Hvad mener du? Du skal bare til Halmerbyen da. Kan du ikke bare tale normalt? Okay, fint. Du skal til Halmerbyen. Der vil du se en gammel dame ved et hus. Hun har nogle bier, du skal hjælpe. Og de gør lidt ondt at blive stukket af. Men jeg håber, du klarer den. Okay, tusind tak. Vi ses snak. Kom. Tror du, vi kan finde det, Frostmagic? Det må være den by derovre, tror du ikke? Det burde stå her på skiltet. Burde det ikke, ja. Halvmåneby. Det var det, hun sagde, var det ikke? Jo, det var det. Kom så. Nå, hvor sødt, der er en lille snemand. Hov, hov. Hvorfor kommer du op på min ejendom? Jeg skal snakke med dig. Jamen, det siger de alle sammen, sgu. Hvis jeg skal snakke med dig, skal du først hjælpe mig med mine bier. Du skal have styr på dem. De er da helt sindssyge. Jeg kan da ikke se nogle bier. Ved du hvad? Du skal ikke være flabby. Nu riger du en tur i haven. Og hvis du ser en bi, så skal du jage den ind i dens bur. Og jeg siger dig, at det er giftigt. Tør du godt det, ellers må du gå fra min ejendom, og så kan du tage... Hun er sgu da skinkrende skør. Det hørte jeg da godt. Okay. Der er slet ikke nogen piger her. Ja, det er for mig. Ikke glemme mine blomster. Undskyld. Jeg har kigget, der er altså ikke nogen. Der er altså ikke nogen bier. Ja, ja. Jeg kommer fra fra New Hills. New Hills, siger jeg dig. Jeg bor du der? Det er da et meget female. Det er da et meget bondestag. Du virker som en bypige. Altså, jeg kommer rigtig fra Severglædernes by. Men jeg fik et brev fra julemanden. Julemanden, siger du. Det tror jeg sgu folk troede på længere. Jeg ved, du kan hjælpe mig med det. Nå. Så du kender, og du ved, hvem jeg er? Ja. Okay, jeg skal nok hjælpe dig. Jeg har brug for hjælp til. Jeg skal finde den næste ledetråd, men det er kun dig, der ved det. Du ved meget. Du er sgu også noget langt. Folk plejer ikke at give op, inden de kommer til mig. For bierne, de plejer at skulle være ude. Du er heldig. Ja, lidt. Okay. Jeg skal nok fortælle dig, hvor du skal få den. Der er en by. Ikke en by. Hvis du rider op ad en bjerg, så skal du helst finde et lille, sødt hus, hvor der står en pige ude ved porten. Hvis du finder hende, ved hun, hvor du skal hen. Men jeg synes ikke, du allerede skal tage afsted.
Kan jeg godt nå det? Det kan du godt, men jeg er bekymret for dig. Julemanden skal jo bruge dig. Der er i hvert fald en port her. Måske det her. Åh, det var hende. Hej. Og hvad? Hvem er du? Hallo, hvem er du? Jeg er Tatiana. Okay, jeg har brug for din hjælp. Ja, men hvad? Jeg ved, at du kan hjælpe mig. Med hvad? Jeg er den udvalgte. Jeg skal hjælpe julemanden. Nå, så det skal du. Vil du gerne have min hjælp? Ja, jeg vil gerne have din hjælp. Du skal klare en gåde. Men den bliver først taget i morgen. Men kan jeg ikke tage den nu? Jeg har lidt travlt. Jeg ved ikke, om julemanden er langt væk fra mig, eller om han ikke er langt væk fra mig. Jeg ved bare, at du skal klare 3 gåder med mig. Klare dem alle sammen 100% rigtigt, giver jeg dig julemanden. Jeg ved, hvor han er. Hvis ikke du klarer det, giver jeg det videre til en anden, som ved, hvor han er. Og så kommer du over til julemanden. Men du skal klare de 3 gåder. Og mener du det? Men du skal bo på min gård i aften. Jeg giver dig første dags arbejde i morgen. Er det for sød? Ja, jeg bor nede ved det røde hus. Tusind tak, og den stemte af Danesian. Det vil jeg godt. Okay. Hej. Goddag, er du den udvalgte? Ja, du skal bare ind i det store røde hus heromme. Tusind tak, fordi I gad at se med i det her afsnit af den udvalgte. Det var så den 13. Det var 5 mennesker og dame, vi mødte til sidst. Men hvad der sker i morgen, det ved jeg kun. Og det bliver spændende at se, hvad der sker med dig for jer.